Ja, det fejrer vi, når vi har 1000 subs. Ja, når vi har 1000 subs, så mødes vi på den irske pop. Ja. Så vi kan købe bitcoin på bitcoin-automaten for dem, der har lyst. Så skal du bare ikke komme 500. Nej. Så giver vi en kasse udenfor i stedet. Hej og velkommen til Kryptokanalen og til vores lille serie, Vejen til en million. Jeg hedder Andreas, og det er min pappa. Hej, jeg hedder Henrik. I dag der skal vi snakke lidt om Phantom. Mønten FTM. Så skal vi snakke lidt om, at du skal lære din portefølje at kende. Og så spørger jeg, hvad I vil vide noget om, så vi har noget at lave nogle videoer på. Her er vi på FTM, Phantoms egen hjemmeside. Og det er et spændende projekt, der har været i gang siden 18, mener jeg. Det er backet op af rigtig mange store influencers, YouTube-kanaler og kryptoentusiaster. Og har et solidt hold, som ved, hvad de er gang i. Deres salgstal her, i deres, specielt deres video her, er måske for det ikke kryptointeresserede publikum. Fordi det fortæller egentlig ikke rigtig noget. De siger ikke rigtig andet, end at de er ligesom... De kan alt muligt, men det de kan er meget som de andre også kan. Så hvorfor køber vi Phantom i dag? Jo, men altså Phantom er jo bare en Ethereum-konkurrent, ligesom flere af de andre. Den er bare ikke så højt op endnu. Mm. Og den har jo et helt netværk, og de har jo det her, de er meget sådan lidt for sjovt. De har Spooky Swamp, de har Scream, og de har... Altså det er meget sådan på spøgelsesteamet Reaper.farm, ikke? Og så videre. Ja. Så jeg har farmet, jeg har stikket min Phantom inde på deres F-wallet siden oktober, og det virker da, det gør det. De skriver, det er meget overskueligt, og jeg hører fra mange, at de synes, det er super, super fedt. Jeg synes ikke, det er så meget mere overskueligt end alt muligt andet. Der synes jeg tværtimod, man kan blive lidt væk. Det, jeg synes, der er meget fedt ved Phantom, det er jo, at det går hurtigt, det er billigt. Hmm. Så de har da også en fremtid, og det taler måske til nogle andre nogen end kryptonørderne. På den måde, som du også sagde med deres video. Ja. Ja, jeg tror også, de brander sig på, at det er let tilgængeligt, og at de blandt andet kan stå private data meget, meget sikkert, så det kun er de specifikke personer, som har adgang til de her ting. Og de kan secure valg, for eksempel. Og det er det, jeg mener med, at videoen måske er lidt amerikaniseret. Det er meget... de vil gerne fikse fusk. Det fede ved deres community er, at det er super let at få adgang til, som de også siger. Og super let, måske i kryptoverden, måske hvis du er vant til det. Men det gør du via deres wallet og via stake på deres wallet, eller have deres Phantom token på deres wallet. Der er sådan en meget sjov slider her, hvor du kan se, hvad du kan tjene, hvis du staker på deres wallet. Det er så lang tid. Så hvis du har 2 millioner Phantom i et år, så får du... 277.000. Det kan jo også noget. Ja, så får man sådan, som du sagde før, så får man også stemmeret med det samme. Ja. Når man har stikket Phantom derinde, så kan du være med til alle mulige forskellige afstemninger, hvis man synes, det er sjovt. Ja. Jeg synes, det, der bekymrer mig en lille smule, det var, at jeg har ikke været inde og kigge på den her wallet i månedsvis. Nu fordi vi kom til at snakke om det, så tænker jeg, nu går jeg lige derind, hoppede ind i min Google og ned i bunden, og så var den stadigvæk logget ind. Det synes jeg måske var en lille smule bekymrende. Jeg havde ellers været inde og finde min bog for at finde passwords og alt det her. Ja. Ja, du skulle nok have sat noget andet til, eller huske at logge ud, eller et eller andet, ikke? Ja, men jeg synes bare, det er sådan lidt, hvad fanden er det for noget? Ja, det er lidt underligt, men... Ja, fred var med det, alle pengene var der. Ja. Men ja, husk at logge ud og alt det her. Det er ikke alle, som gør det automatisk. Det er ikke ligesom med de andre apps, som bare du åbner en ny tab, så skal du logge ind igen. Tydeligvis. Jeg ved det ikke, jeg har ikke været herinde endnu. Jeg har nogle Phantom. Jeg har ikke stakket dem på deres egen wallet. Jeg har dem bare på Binance. Og det, jeg tror, grunden til, at det er så vigtigt for sådan nogle børser her at sige, at de er lette og klare og nemme, det er, hvis du spørger mig, og nu har jeg på vores Discord-server snakket med nogen fra Australien, undskyld, fra USA og så videre, som de jo ikke adgang til Binance, og hvis jeg skal anbefale noget, så er det Binance, fordi jeg synes, det er vanvittigt brugervenligt og meget nemt at bruge. Det kan de ikke. Deres bedste option lige nu er for børser, crypto.com, walleten. Og hvis det var første gang, jeg gik ind på den, så synes jeg, den var bøvlet.
Så hvis de kan sælge sig selv på at være det letteste og det bedste til det amerikanske marked, så er det måske ikke så dumt. Der vil jeg sige, som amerikaner, så vil jeg altså være mere glad for Kraken. Ja. Jeg har været glad for Kraken i rigtig mange år, og Coinbase er jo super nem at bruge. Mm. Der er ikke så mange features, men Kraken, der kan du parachaine, og du kan stake, og men Kraken mange også af de ting, du kan på Binance. Men Kraken er også besværlig. I hvert fald i forhold til Binance, hvis du spørger mig. Brugervenlighed, interface. Jamen, du har ret. Så jeg tror, det er derfor, at det er måske et af deres... Det, jeg prøver bare at forsvare deres selling points. Ja. Er måske til det ikke krypto-entusiastiske publikum. Hvis jeg skal være mild. Jo, men nu har vi ikke fået lavet den video. Nu vi snakker om at lave en video med Anchor Protocol. Og det er altså bare lige til at gå til. Ja. Det synes jeg er væsentligt nemmere end den her Phantom Wallet. Det er ikke fordi, det er svært. Det er bare... Jeg synes, brugerfladen er bare ikke så tilgængelig. Det ligner noget, måske, jeg er lige ved at sige 80'erne, men det er nok lidt, det er nok lidt tarveligt. Så. Måske 2.000, ikke? Ja. Nå. Jeg konverter. Hvad synes du? Jeg synes, vi skal køre det hele. Jeg synes, vi skal... Så kører vi det hele. Fint. De mangler stadig Ethereum, men de er jo lige stedet, så... Ja, det er jo det. Og vi køber ikke, når det er lige afsted. Selvom Bantam er... vi ser på det. Det skal nok gå. Ja. Og hvis Ethereum bare bliver ved med at stige, så har vi jo lige pludselig 50%, jo. Det er rigtigt. Sådan kan man også sige det, ikke? Nå, vi køber cirka for de her 1000 kroner. Og så smider jeg dem sgu lige ind på vores portefølje. Det ser godt ud, i hvert fald i forhold til sidste uge. Ja, vi er kun minus 14% nu. Det er altid noget. Det var 26 sidste, ikke? Så vi er da... Det var altid godt. Det var en god det dag. Det har været en super... Ja. Super fed uge, det må man sige. Ja. De ligger og luner sig her. Det, vi har købt det seneste stykke tid, det er... Det er sted, heldigvis. Og det er jo et tegn på et sundt marked. At det er nogle moonbags, som godt kan betale sig. Heldigvis, at vi ikke bliver ved med at falde nu, hver gang vi køber. Og det, jeg mener... Ethereum er 10% nede nu, så det er da også super fint. Ja, Cardano har været over 50% nede. Og det, vi mener med at lære din portefølje at kende, det er jo altid lettere at købe, når noget er grønt. Det er sjovere, man er mere euforisk, og man føler, man skal nå ind, inden det stikker helt afsted. Der vil jeg... Nu har vi den på kroner og dollars. Det ser lidt underligt ud, det her. Jeg skifter den lige til dollars, så det giver mening. Vi plejer at have den dollars her. Nej. Nej, jo. Nej, nej. Hvis du kigger her, for eksempel, nu kan vi se her, vores average buy price på XRP er en dollar. Helt clean, det synes jeg faktisk er rigtig godt ramt. Det har jeg nærmest ikke lyst til at ændre. Omvendt, når jeg så ser på prisen lige nu, så kan jeg se, at jeg kan købe det til under vores average price. Så selvom den lige er steget det seneste stykke tid, så vil det for vores portefølje være sundt at købe den. På den måde, der vil vi få vores average buy price ned. Og nu mener jeg ikke i alle mulige pumpmønter eller shitcoins, det er ikke der. Du skal ligesom kigge på de store mønter på hele dit projekt. Det du gerne vil have, skal bære din portefølje. Så for os for eksempel Ethereum, XRP, Cardano. Vi ser, der er vi næsten, altså vi... Det vil være god for os. Vi vil få vores average buy price endnu længere ned. Vi startede med at købe den til 2,40, tror jeg endda. Så den har vi også arbejdet på at få bygget vores average buy price ned. På den her måde, der kan du fylde din moonbag endnu billigere, og din gevinst vil jo så automatisk være større, når den stiger over din average buy price. Så det er sundt at kigge på markedet, og kigge på markedets tendenser, men det er heller aldrig dumt lige at kigge sin egen portefølje igennem, og se, er der et projekt, jeg virkelig tror på? Hvordan ligger jeg i forhold til, hvad jeg har betalt for den? Hvor mange mønter har jeg af den? Hvor kan jeg fylde op? Lige nu er det sundt for min portefølje at købe, hvis vi kigger her. Cardano vil være rigtig godt for os. Fordi at vi tror så meget på Cardano, ikke? Jo. Men man kan også sige, at den har lige pumpet. Den er lige i gang med en pumpe. Så havde vi købt for en uge siden, nu ville vi hellere lege det her spil. Ikke? Ellers så havde det måske været Cardano, vi skulle have købt. Ja. Det handler også om, hvor meget vil man gerne have værd af mønterne. Ja. Vi vil gerne have 40% Ethereum, cirka, ikke? Jo.
Og der er vi jo ikke helt nu. Men Nej. Så handler det jo også lidt om, tror vi på, at markedet skal op, eller tror vi på, at det skal ned? Fordi hvis vi tror på, at markedet er på vej nedad, så er det jo i virkeligheden bedst at købe Bitcoin eller Ethereum. Mm. De bliver blue chips, de allerstørste mønter, også Cardano og dem her helt op i toppen. For de falder typisk mere. Altcoins, nu har vi købt FTM, den er langt nede af rækken. Hvis markedet det falder, så falder den formentlig mere, end Ethereum gør. Ja. Vi krydser fingre for at håbe, at vi følger, følger aktiemarkedet her. Nu falder du ud. Der skete det. Har du fået snakket med din netudbyder? Nej, det har jeg glemt. Ja. Nu kom du på igen. Ja. Hvad skete der? Det ved jeg ikke. Du forsvandt fuldstændig. Og du sad helt stille, jeg ved ikke hvor lang tid. Kunne du høre mig overhovedet? Nej. Okay, det var godt, for jeg sad og sagde alt muligt fjol. Der var lige en lag spike i The Matrix. Så jeg ved faktisk ikke, hvor vi kom fra. Ja, du var ved at sige noget. Jeg var bare ved at, jeg tror, jeg var ved at sige, at når, altså, hvis vi tror på, at markedet er på vej opad, så er det jo en rigtig god idé at købe altcoins. Mm. Og der tænker jeg ikke lige, selvom Ethereum er en altcoin, så er det jo en blue chip, eller ligesom, det er en, der også holder prisen forholdsvis godt, ligesom Bitcoin. Ellers, hvis man tror, at markedet er på vej opad, så er det jo en rigtig god idé at købe sådan noget, som vi lige har købt nu her, FTM, fordi den stiger formentlig mere, når nu der først kommer gang i markedet, end de allerhøjeste mønter. Ja. Og nu er det jo stadigvæk ikke nede ved de der spillemønter, som vi ligesom, ikke nu tænker jeg ikke på gamingmønter, men de der mønter, som vi regner med, der stiger 100.000. Ja. Procent, eller sådan noget lignende, ikke? Jo. Hvis man kunne ramme dem, så er det jo altid godt at købe dem. Hvad var det? Der var Axis Infinity. Jeg synes, du snakkede om, en fra kryptokanalen ville begynde at spille Axis. Ja. Så jeg håber, at han havde forkøbt sig nogle mønter, fordi de lige er stedet, var det 25% eller et eller andet? Ja, det håber jeg da også. Fint. Ja. Ja. Nå, og så hvis der er noget, I gerne vil have, vi skal lave en video på, så skriv det endelig i kommentaren. Like, subscribe, hele den sædvanlige køre. Og så ellers tror jeg, det var, ja. Ja, og så hvis der er nogle mønter, vi absolut mangler i vores portefølje, så vil vi da gerne høre, hvad det skulle være for nogen. Mm. Det kunne da være meget sjovt. Ja, bestemt. Helt sikkert. Tak for denne gang. Tak for nu.